Halløjse folkens, det er Jeppe her fra... Jeg ved egentlig ikke hvad jeg skal kalde min channel, men jeg skal bare kalde den, det er Jeppe for helvede. Så hvis du kommer derfra, så er det mig. Det her, det er mig. Ja. Jeg har lavet den her... Hvad skal man sige... kanal til Askmes og vlogs og sådan noget, fordi jeg synes det kunne være spændende. Prøve med noget nyt i stedet for gaming. Ja. Og så bare gøre det på en anden kanal i stedet for den samme. Det er fordi det vil være lidt hulter til bulter, hvad jeg synes. Og sådan noget. Shit. Og hvis jeg er lidt nervøs og sådan noget, så er jeg ikke god nok til at kigge ind i kameraet og sådan noget. Så, yeah. Det er første gang jeg optager en vlog eller sådan noget, hvad man nu siger, ikke? På den her kanal, ja, der skal jeg lave Askmes og vlogs. Måske lidt gaming i gang imellem. Jeg ved det ikke helt. Så ja. Jeg ved ikke helt hvad jeg mere skal sige. Mushroom. Der er ikke mere slik i. Den er tom. Nu kan jeg ikke finde ud af hvad den skal sidde i. Randomness er positivt. iPod. Så ja, det er min første vlog, tror jeg det hedder. Så hvis I vil lave nogle spørgsmål nede i kommentarfeltet, så vil det være super fedt. Altså kommentar til Askmes og sådan noget. Og hvis I vil synes godt om min video og dele den, og måske subscribe, så vil det også bare være mega fedt. Og ja, vi ses næste gang. Hej hej.